til at præsentere prisen Årets Serie. Marie Boda og Christoffer Læsø. God aften, Guldtuben! Og nu ved jeg godt, der er mange, der har spurgt, er I der alt muligt, men jeg vil gerne lige spørge om, har I det for fedt? Har vi det for fedt? Jeg er så gudglad for at stå sammen med Marie Boda, som jo er et nyt skud på stammen. En meget, meget lækker dame, må man nok sige. Og vi har fået æren af at præsentere årets serie. Jeg er en gammel mand efterhånden. Jeg startede med noget, der hed Danmark ifølge Ibo på noget, der hed YouTube. Er der nogen herinde, der kender noget, der hedder YouTube? For første gang i 3 år, så tør jeg fandme at gøre det her. Halla, halla. Er det ikke rigtigt eller hvad? Jo, Ibo han er tilbage. Og de nominerede er til årets serie. Shape of You, Marie Vagn Hansen. Hvis vi boede sammen, sæson 2, Signe Helena. Min tur til Kenya, Christine Slot. Kaspers guide til alt. Spørg Kasper. Tør du? Splay Danmark. De to, der har fået flest stemmer, er Shape of You, Marie Vagn Hansen. Kaspers guide til alt. Spørg Kasper. Mike, jeg er ordentligt spændt på at se sådan der, hvem der er, der vinder og sådan noget, fordi jeg sikker sådan der. Jeg håber bare, der er nogle ordentligt lækre damer. Er det ikke rigtigt, eller hvad? Det er rigtigt. Hun er fræk nok, hende der. Og årets vinder for TV-serie. Undskyld, det er ikke TV, det er YouTube. Vinderen af årets serie er Shape of You. Okay, jeg er ikke så høj, hva'? Okay, shit, det var den. Jeg har aldrig været så nervøs for at skulle lægge noget på nettet. Jeg har brugt så meget energi på at koncentrere mig om alle mulige dumme ting, og jeg har kæmpet med min vægt og med mit selvbillede, og især mit forhold til mad og til sundhed hele mit liv. Og derfor kunne jeg ikke være gladere over at få lov at have arbejdet med Henrik, min træner. Jeg kunne aldrig have gjort det uden ham. Han har givet mig et sundt forhold til det at dyrke motion og det at spise sund mad. Og det har givet mig 1000 gange mere energi, og jeg er så meget gladere i dag, end jeg var for 3 måneder siden. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har fulgt med. Jeg er så glad, det er jeres skyld, jeg står her i dag, og jeg er så overvældet. Og tusind tak til min familie og til mine mega, mega gode venner, der har stået model til alle mine humørsvingninger i det her sindssyge projekt. Og til Henrik, fordi han har hjulpet mig med at opnå det, jeg ønsker mig allermest i hele verden, og følge mig tilpas i min krop.